Jeg vil fortælle om bogen Matador og kristendom. 24 fortællinger om vort liv. En bog, der kom forrige år, altså i 15 må det blive, nej 14. 14. november i 15, hvor et års arbejde blev afsluttet med bogen her, Matador og kristendom. 24 fortællinger om vort liv. Det er en bog, der er blevet til på baggrund af en lang række foredrag, langt over 100 gennem de seneste, godt og vel 10 år, som rækker helt tilbage til, da min gode ven Bent Ole Pedersen tilbage i 98 spurgte, om jeg ville prædike. Dengang var jeg ikke præst. Det har jeg været i knap 4 år nu i Aflevending Vind valgmenighed. Det ville jeg gerne, og den tekst, han gav mig til første søndag i fasten i anden tekstrække, det var i 98, om hvem er den største, og hvem vil de sige være til tjeneste, ja, den satte simpelthen det hele i gang. Fordi netop i teksten, der handler det jo om, hvad vil de sige være til tjeneste, og hvem vil være den største. Og der sad jeg så Matador i tv sammen med mine piger, der tilbage i 98, hvor det også blev sendt. Det har været den 7-8 gange i tv efterhånden, op til i dag. Der slog det mig pludselig, at når hr. Svan i Damernes Magasin, hr. Svan som vi har her, når hr. Svan i Damernes Magasin siger til tjeneste, når de fine fruer kommer ind, ja, så slog det mig, at den lille hr. Svan der i sit indre tænkte, hvad kan jeg tjene på dem? Og det handler evangeliet jo ikke om. Det handler om det lige modsatte. Så derfor blev det anslaget til ligesom at vise, at evangeliet har en modfortælling til der, hvor vores kræmmermentalitet slår igennem, og hvor vi siger, hvad kan I tjene på dem? Og hr. Svan, han er jo om en, der er virkelig snobbet op der i Damernes Magasin. Og der er et eksempel, en scene, hvor der kommer en lille undselig kone ind, der nærmest sniger sig hen langs panelerne, fordi det at komme i Damernes Magasin, det var ikke lige der, hun følte sig mest hjemme. Men det var der var at handle. Og så vil hun kigge på noget stof til en frakke. En fin frakke, siger hun. Hr. Svan kigger sådan noget op og ned af hende. Man kan godt se, at hun virkelig bliver målt og vejet. Og han ruller så frem med det fineste fineste og det smukkeste smukke. Og man kan roligt sige, at han blamerer sig noget med, hvad han ved om fransk mode. Og så at hun siger, den kære dame, jeg har tænkt mig, at det måske kunne være af uld. Af uld, siger hr. Svan. Jeg synes, de sagde, at det skulle være en fin frakke. Nu bliver der for ikke noget ud af det, fordi så kommer de fine fruer ind, og så tager han sig af dem i stedet for. Så det er jo tonen i den gode hr. Svan. Og han er her på et kort. Det er et postkort, der er blevet til på baggrund af en af illustrationerne i bogen. Linje Melchesen fra Viborg har lavet 9 illustrationer til bogen, som alle sammen afspejler nogle temaer, der går igen i serien, og dermed jo også i bogen. Og postkortene, det er så nogle dobbelt postkort, og så med en tekst bagpå, der ligesom passer til billedet. Og her ved hr. Svan, der står der, at tjene i evangelisk forstand, det er at stille sig til rådighed for sin næstes ve og vel, uden bagtanke om egen vinding. Og selve bogens omslag er også blevet til en illustration, fordi der var egentlig kun et krav, et forventning, eller vi talte med Lene om, det var, at på forsiden, der skulle Daniel sidde. Fordi når jeg spurgte ud til de mange foredrag, som sagt langt over 100, inden bogen kom, hvad der var det første billede i Matador, så vil jeg sige 99 ud af 100 gange, så sagde de Daniel på trappen. Men det er det ikke. Det er en helt anden historie. Det allerførste billede i Matador, det er kirken. Og det spændende ved det er jo måske, det er mit bud, det er ikke spurgt Lisa Nørgaard om, selvom vi har talt sammen siden bogen kom. Men mit bud er, at det der står fast, det er ikke kirken som institution, men det er det evangeliske budskab, der ligger i det. Det står fast. Alt andet omkring det er i opbrud og forandring og udvikling, som vi kalder det.
Og det er det jo i serien. Så det første billede, som sagt, det er kirken. Men det er Daniel, der er fæstet i vores bevidsthed. Og derfor har han brugt som forside på bogen. Men det er der ikke kun derfor, men også fordi, som I kan se, så har Lene gjort det til et billede. Det er jo så lavet her med tekst henover, hvor hun ligesom har sat Daniel som i et fængsel. Fordi når vi ser det i Matador, så vil vi se, at gelænderet er på modsatte side. Men Daniel sidder her ligesom i et fængsel, men med lys bag sig. Og så har vi Lenes kraftfulde signatur i form af de der kraftfulde streger og rids henover, som er en spænding mellem drengen og Mads, ikke? Altså hans far. Mads, der går her i mørket, og drengen i lyset. Og så er der også en grundlæggende spænding, som ligger som sådan en underliggende strøm i bogen, og som jeg ser det i Matador. Det er nemlig spændingen imellem det intuitive, det skabende, det der vil, om man så må sige, kunsten og livet for livets egen skyld, og så over for magten og pengene, som Mads jo repræsenterer. Og skulle vi være i tvivl om det, så er der masser af eksempler. For eksempel så hører vi, Bold side til at sige om Mads. Han siger til ham over den pure, han sanker en øre til lade. Der kan man nok høre det skjulte citat. Ikke? Og på samme måde så har vi et herligt sted, hvor Mads er ved at gøre rede over for sin bror Kristen, at han sparede sammen og rejste på 3. klasse, da han rejste, hvis hans bror rejser på 2. klasse, hvor han siger, jeg laver jo skilling på skilling. Og ligesom han skal til at fortsætte, så bliver Mads afbrudt af børnene og Ingeborg, der siger, ja, lad skilling på skilling for at få dit eget. Amen, lyder det så for Daniel. Og det gør det jo, fordi det er Mads' evangelium. Og det er en grundlæggende spænding imellem Gud og mammon, altså det intuitive, det kreative, det der vil livet for dets egen skyld, og så mammon, altså som Mads jo i den grad har forvildet sig ind i. Så derfor er det omslaget på bogen, fordi det er blevet til på den måde. Og bogen er bygget op på den måde, at jeg har en underliggende strøm, som jeg kalder en folkelig prædiken. Det er nemlig at få sans for, hvad menneskeliv og kristendom har med hinanden at gøre. Og da vi jo spejler os i Matador om noget, det er jo blevet et ikon, ikke? Det er jo kom tilbage i 78 til 81. Jamen det er måske det eneste, vi har tilbage i Danmark, der i den grad, sammen med dronningens nytårstale, er fælles gods. Og jeg skriver også et sted i et af kapitlerne, på afsnit 14, det er den, der hedder, du kender dem ikke endnu. Der skriver jeg, sådan kan vi spejle vort eget liv i Korsbæk, der ikke bare er en by i provinsen, men også en tilstand i vor krop og sjæl. Og når jeg så taler om, at det er en folkelig prædiken, ja, så er det at få sans for, at der er en prædiken puttet ind, både bevidst og ubevidst, af Lise Nørgaard. Jeg tror ikke, Lise Nørgaard vil skrive det, som jeg kalder en folkelig prædiken, men at hun har brugt kristendommen helt bevidst for at vise noget om de værdier, og mennesker levede efter, og i hvert fald tænkte og efter, og ligesom havde på en eller anden måde som en del af deres liv i perioden der 29 til 47. Det er der ingen tvivl om. Fordi inden bogen overhovedet blev til noget, der skrev jeg til Lise Nørgaard og havde et ønske om, at vi kunne mødes. Det gjorde vi heldigvis ikke dengang. Men når jeg siger heldigvis, så er det fordi, at det gav mig den mulighed, som jeg egentlig ville forfølge, nemlig at skrive bogen som ud fra, hvad skal man sige, den rene tekst, det jeg så i serien. Men hun svarede mig med et dejligt brev, sådan et næsten 2 sider maskinskrevet brev, helt tilbage i februar 2013, og hvor hun siger, at hun gerne vil kommentere med en udlægning af kristendommens rolle i Matador. Og hvor hun også siger, at det selvfølgelig er hende, der alene står inden for de personer, der er her i. Men hun siger, hvordan skaber en forfatter så sine personer? Drejer det sig om at befolke en dansk provinsby fra 29 til 47, ser det helt rigtigt, at så godt som alle mennesker var opvokset med et forhold til kristendommen, og mere eller mindre leve efter dens værdier. Og hvad jeg senere blev klar over, det er, at hun har også været meget bevidst om at bruge nogle bestemte eksempler på, hvordan kristendommens, hvad skal man sige, værdier og henvisninger er til stede i serien. Men hun siger også, og det er nok så væsentligt, for nogle mennesker har jo sagt, jamen Matador, er det ikke bare underholdning, og
en slags historiefortælling. Ja, det er det. Men jeg tror, Lise Nørgaard har ville meget mere med det. Og det synes jeg også, at svaret eller slutningen i brevet her indikerer. Hun siger nemlig her, til slut vil jeg takke dem, fordi de med foredrag og i skrift tager dem så kærligt af mit store og snart halvgamle barn, Matador. Jeg er glad for at tænksomme mennesker finder en dybere mening i historien. Og så skriver hun så herligt H.C. Andersens nedenunder. Mange hilsner fra den gamle forfatter Lise Nørgaard. Det jeg synes der er spændende her, det er at hun skriver finder en dybere mening i historien. Fordi jeg tror som sagt, at hun har ville mere end det jeg kalder bare at skrive en historiekrønike. Der er lagt nogle lag ind, som hun både har været bevidst om, men også nogle lag, som den kunstner hun jo er, har tænkt med på et intuitivt plan. Og et af de lag, det er det jeg kalder en folkelig prædiken. Og det kerneeksempel på en folkelig prædiken, det er der, hvor Mads giver en hest til Ellen, fordi den har hun fortjent. Hun er dygtig til det og til det og til det, så hun skal have en hest. Ingeborg er meget imod det og meget betænkelig, da de er på vej ud til Korsbækhuse, ud til Larsen og Katrine, hvor hesten jo er opstallet. Og ganske rigtigt, vi følger Daniels sørgmodige øjne, hvor trist han er over det hele. Og Ellen får jo sin hest, og hun er selvfølgelig glad. Og vi ser hende stige op på hesten og ride væk. Og så er det jo, at Katrine trækker en hest af stallen. Og Mads bliver noget forvirret og siger, hvad skal den hest her, og hvad skal det til for? Det får han ikke noget svar på. Men Katrine kalder på Daniel, kommer over, står under hesten, og så siger hun blot, henvendt til Daniel, men lige så meget til Mads. Sådan en får man, når man er en god og kærlig dreng. Og det er jo en prædiken, det jeg kalder en folkelig prædiken, fordi den på almen menneskelig vis udtrykker det, der er kernen i evangeliet, nemlig at vi får alt for intet. Hvor Mads han tænker, noget for noget, der siger Katrine, alt for intet. Det er ikke de ord, hun bruger, men når vi tænker de kristelige grundtanker med, så kan vi høre, det her det er en prædiken. Og det kalder jeg en folkelig prædiken. Og det er der simpelthen som en underliggende strøm, der kører hele vejen igennem serien med. Lise Nørgaard, hun, da jeg så har udgivet bogen her, der sendte jeg den jo så til Lise Nørgaard med et venligt brev og så videre. Og så skete det meget glædeligt, at kort tid efter, få dage efter, mindre end en uge, så blev jeg ringet op af Lise Nørgaard. Og vi havde en meget hjertelig samtale, og hun havde været i gang med at læse bogen, var glad for det, hun læste, og kunne blandt andet meget godt lide det første kapitel, der netop hedder Ligesom ham i løvekuglen, nemlig om Daniel, for der er jo en grund til, at han hedder Daniel. Det skal jeg ikke fortælle her, det kan man enten læse, eller måske engang høre i et foredrag, men der er en grund til, at han hedder Daniel, og det har Lise Nørgaard været meget bevidst om. Og hun har været så venlig at udtale sig til en folder, som jeg har udsendt om bogen, og hvor hun har været så venlig, at jeg både kunne bruge et billede og en udtalelse fra hende. Og der siger Lise Nørgaard, for mig har det været en fornøjelse og glæde at læse bogen Matador og kristendom. Der sætter Matador ind i en helt ny sammenhæng. For mange mennesker har gjort deres tanker om Korsbæk og dens borgere, men denne fremstilling er i hver tilfælde original. Og jeg synes også, jeg fik bekræftet under vores 4 timer lange middag, som vi havde i en december aften for godt et år siden nu, at Lise Nørgaard i den grad har været meget bevidst. Specielt var der et sted, hvor jeg tænkte, det må jeg i hvert fald huske at spørge hende om hun har været bevidst om, hvordan hun har brugt det, som jeg hørte, som et indirekte bibelcitat. Det sted, hvor Ingeborg læser et digt for Mads. Mads er kommet med hjem til Larsen og Katrine. Han er siddet der hos Bold, og Larsen har inviteret ham med hjem. Mads, der ikke havde noget sted at hælde sit hoved. Og så sidder de ved bordet, og Ingeborg læser så et digt for Mads. Ja, hun bliver sådan, ikke presset, men Mads siger til hende, det vil han gerne høre. Og nærmest sådan lidt bestemt, næsten sådan lidt kommanderende. Og lige inden hun læser det, Ingeborg, så siger hun, det er bare så rigtigt det her.
Så vi får altså understreget betydningen af det her vers. Og så læser hun. Jeg er hjemløs alle vegne. En gang vil jeg hjemløs sejne. Men jeg priser mine kår. Til der drager os så meget. Jeg glad jeg aldrig ejede. Stundom mister den der får. Stundom mister den der får. Da Ingeborg siger de sidste ord, der følger vi Mads' ansigt, hvor han bliver fuldstændig forkrampet og hård i ansigtet, og så udbryder han hårdt, som om noget har virkelig rørt ham og trigget ham. Den der får mister ikke, den der får bliver rigere. Det er det, jeg kalder et anslag, fordi i den bemærkning, og sådan er der altså 24 anslag i bogen, hvor jeg henter fra serien af, fordi i det anslag, der ligger der en prædiken i kim. Og her hører jeg, at Mads han indirekte bruger en henvisning til det, vi også kunne kalde Matthæus-effekten, nemlig en tankegang om, at den, der har meget af velstand, har fortjent det, og derfor skal have mere, og dem, der ikke har, ja, de får slet ikke noget. Jeg vil læse lidt fra det kapitel. Den, der får, mister ikke noget. Den, der får, bliver rigere. Sådan siger Mads meget bestemt, da Ingeborg på venlig og kærlig opfordring af netop Mads har læst et digt af Aksel Juel. Under oplæsningen, skønt det blot er et enkelt vers, rykkes Mads ind i en anden verden. Blikket er fjernt, og han bliver først nærværende, da grisehandleren Olof Larsen spørger, forstod de noget af det? Wow. Se, det er jo herlig humor, fordi mit bud er, at det gjorde Mads ikke. Måske uden at vide det, eller uden at huske det, henviser Mads med sine ord indirekte til Matthæus evangeliet, hvor der står, for enhver, som har, til ham skal det gives, og han skal have overflod. Men den, der ikke har, for ham skal selv tages det, som han har. Det falder meget godt sammen med Mads' selvforståelse. Han, der vil frem i verden og blive til noget. Men hvad det vil sige at blive til noget, og hvad det vil sige at have, og hvad er det så, vi skal have? Ja, det kniver jo nok for Mads, hvor det er social status og det at blive byens matador, og det hele taget hævde sig, og mange gange, rigtig mange gange, på andres bekostning, bliver hans, man kan sige, kors. Fordi Mads går jo netop fejl af det, som evangeliet dybest set handler om. Og der tror jeg, Lise Nørgaard lader os få det for en af de mest enfoldige, altså en af de mest usammensatte, ukomplicerede i serien, nemlig Olof Larsen, grisehandleren, når han siger, forstod de noget af det? Wow. Og det er mit bud altså, at det tror jeg desværre ikke, at den gode Mads, han gjorde. Ingeborg, hun læser et digt mere for Mads. Hun læser 2 digte, eller 2 vers for ham, og det andet, det lyder, bedrøvet jeg lytter og stiger, med krog for vinduet sat. Det er som min allerkæreste døde i denne nat. Det er egentlig slet ikke tænkt til Mads. Det er tænkt til Ellen. Hun får det af Ulrik Varnæs, som har givet hende en digtsamling, slået op på et bestemt digt, det der Ellen skal giftes. Ikke med Ulrik, som han jo gerne ville. Men Ellen ser ved, at hun læser det, men vi hører hende ikke sige det. Men det bliver så Ingeborg, vi hører læse det fra Mads. Og det er måske netop det, der er det tragiske, at Mads på mange måder dør fra Ingeborg. Ingeborg, der ellers følger ham med tykt og tynd, og jeg vil bare her give et enkelt eksempel også på, hvordan Ingeborg er meget evangelisk, eller et par eksempler på, i sit væsen over for Mads. I stedet, hvor han er ved at blive opdaget med al hans fiflen, I ved, han over for Godfred Lund, han bestikker og sørger for notatet om en bestemt byggegrund i byen forsvinder, så han kan bygge sin fabrik der, hvor han vil. Da han er rigtig godt i klemme, og han mærker, at Ingeborg står ved hans side, så siger han til hende, hvad skulle jeg da gøre uden dig? Og så lyder det evangelisk fra Ingeborg, du skal aldrig gøre noget uden mig. Det er jo vildt fantastisk. Du skal aldrig gøre noget uden mig. Hvem af os vil ikke gerne høre det? Men det er det, der bliver sagt med dåben, ikke? At vor Herre, han er med os alle dage ind til verdens ende. Og Kristen, ja, han lader Lise Nørgaard jo sætte en lille trumf på, fordi han siger til Mads på et tidspunkt, som der også står bag på bogen,
Mads, du som beder til Gud. Jeg håber, du takker ham for Ingeborg. Og kristens ord skriver jeg så, gør Mads lidt eftertænksom, og han svarer da også, ja, uden hende var jeg måske ikke så meget værd. Vores kristen kort bemærker, sådan lunt og humoristisk. Nej, det var netop også det, jeg tænkte. Mads kunne jeg godt have udladt ordet måske, for uden Ingeborg var han ikke så meget værd. Det vil sige, i Guds øjne er vi alle noget og lige meget værd, men det værdifulde ved medmennesket aktualiseres og fremkaldes netop i mødet med den anden. Og sådan kunne jeg blive ved. Eksempel efter eksempel. Matador tv-serien er simpelthen gennemsyret af, hvordan de kristne grundtemaer ligger som en etik og en livsholdning hele vejen igennem. Selvfølgelig på en måde, hvor Lisa Nørgaard har brugt det direkte, og så på en måde, hvor jeg tillader mig at være fortolkende, mere fortællende, kan man sige, og udlægge og sige, at de her bemærkninger, og den bemærkning, og den bemærkning, har den betydning i lyset af det evangeliet, sådan at det almene menneskelige og det folkelige og det evangeliske spiller op mod hinanden og bliver til ét og kan blive til et form for fælles sprog. Og det er altså det, jeg udlægger i 24 kapitler og har holdt. Ja, siden bogen kom der i november 15, der har jeg holdt på omkring 60 bestillinger på foredrag. Og det er virkelig min oplevelse, at man kan sige, det menneske, der ikke nødvendigvis er hjemme i det teologiske og kristne, nikker ja til, både som livstydning, men giver også udtryk for, at de både får øre og øjne for Matador på en ny måde, men i høj grad også, hvordan det kristne sprog kan være med til at åbne sig netop i lyset af Matador.